Ja, das Helle gemacht hast du gerade so ab, eller noget? Nej. Så. Men nu var jeg oppe og se den her den anden dag. Fordi jeg var oppe og købe en pære til min bil. Den er ikke specielt pæn indvendig. Nå, jeg har ikke set den indvendig endnu. Nej, den er ikke, den er sådan rig. Vores team er to sgu vidt, jo. Ja, den er sådan rimelig skrabet indvendig. Det ser fast, spøj. Ja, det er fordi vi plejer ikke at være Kan ikke finde ud af, jeg begynder lidt at overveje at spille med Bramais det samme våben som Mute. Ej, så må jeg ikke have noget game sound endnu. Det var vi sgu ikke klar. Det var bare som om den ikke var der. Det der, men det kan selvfølgelig godt være, fordi det bare var pig face. Secure the bombs. Ja. Ej, ikke noget game sound. Lidt jeg var. Tror jeg. Det er sound glitch lige nu, så. Altså, jeg har lyd. Ja, også lyd. Rob tager hatsen, Nicholas. Husk en mute ude på garage. Ja, så den er lige kissen snurret. Jeg tager den her. Så bare kan svage på stats, hvis det er ikke med en skid, jo. Okay, det er i hvert fald nede nordøst. Der er en, der er kommet op. Amuto, main stairs. Jeg har fået hende. Ja, jeg trækker mig bare. Jeg fuck man. Nå, de har også en Maverick, Maverick klar ude på ja. Kommer til Philip nu. Ja. Ja, så hun var inde et eller andet sted, ikke? Hvorfor hun der? Blue stars, tror jeg. Måske går blue. Ja. Ja, hun er blue. Hun går ned og blue. Ja, han er der noget. That's okay. Han choked. One friendly operator remaining. Han choked. GG. Jeg gør noget. De er åbnet hernede. Pinger dem bare. Planter. Lige bag Vi skal bare prøve at slukke dit spil og tænde det igen. Ja, det er ikke meget andet at gøre. Ja, det får lukket. Det lyder lidt for vigtigt her. Men jeg ved, tror godt, jeg ved hvorfor faktisk. Jeg tror, jeg mangler et kabel i min PlayStation. Hvor fanden er det henne? Kitchen boys, eller? Ja. Jeg har fundet ud af, hvorfor, drenge. Smart. Jeg har også bare lukket mit spil. Så skal vi ikke, om jeg kan nå ind igen. Der er 10 sekunder, så det kører mit game. Det når jeg ikke. Nej, nej. Selv bare Cam Duty. Protect the bombs. Da. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. 10 seconds remaining. 5 seconds of insertion. Activate jammer. Bomb located by Op 4. I will watch over us. Perimeter defense is active. Deploying your DS. Jammer ready to activate. Nice.
Hvad? Traded. Det var altså... Nogen er. Jeg har lige droner ovenpå nu. Fuck. 20 HP nedenunder. Framerite op ovenpå. Maverick også nedenunder. Kommer back. Er to fra lobby. One friendly remaining. Løber ind. Støj der. Det er så sledge ovenpå. Han er bag dig lige nu, Philip. Den vil. Vi har kamera, hvis han presser op den anden side. Det er også herude. Lad os komme ned, Philip. Op 4, last stop standing. Før med presser. God tid. Høj, crouch bag mig en del. Wait. Ah, så fedt. Four eliminated. Mission successful. Jeg har lavet den bane her om, du vil så spille ud, den kan jeg mærke. Ja. Ræsle. Hygge. Han har fået et lille rework, lille smule. Det er min nye placement game, jeg har ikke spillet den, og så kommer den nu her, så er den bare helt anderledes. Ovenpå der, Wayne. Vi kan godt prøve ovenpå. De bruger meget flashbangs. Ja, de bruger Mardu og Ash og sådan noget, så. Ja. Secure the bombs. Den er fucking meget anderledes her oppe. Shit. Oh yes. AD is deployed and ready to go. You can stop water. Er hun dum eller hvad? Herudefra nu. Vend nu, B-side. Ja, upside down rappel. Ash og fører mig der lige ned under. Op 4 located a bomb. Protect it. Hun har kravlet helt op igen. Ash er ikke derude mere. Nu er det mere vinduet nede i sydøst. Okay. Maverick. Ude i, omkring lobbyen. Ja. Jeg har kameraet, så de prøver at presse op for støren. Fuseren er her. Jeg har en tæt på mig, boys. Vi
går han ud på... En ude foran officeren. Asha er ude på det der rapport-halløj. Ja. Fuseren ligger stadig herude. Ja, altså, der kommer ind ad døren. Hvem er mig, der gået ind og taget diffuseren nu? One friendly operator remaining. Ikke gå herude, Philip. Okay, den er lige gået tættere. You have entered an enemy controlled area. Leave now. Ja. Ja. Mission failed. All friendlies were eliminated. Så lige ud, man han skulle snytte mig. Jamen, jeg er sgu der. Han er ikke helt dum. Hvem er det hans? Er det jer, der spiller Ash eller hvad? Ja. Hvad er det, han egentlig? 75, det er en smurf. Smurfy smurf. Tysk. Nå. Du skal se, hvad er. Styr dig, Philip. Nu vil vi hellere lige... Show off! Kan vi igen. Så kan vi igen, mand. Og så kan vi igen. Som man rammer bedre, når det er lidt. Ja, jeg har fundet et spil, du skal have fra Steam. Nå? Animal Shelter Simulation. Ja. Så du kan passe hunden. Ja. Ja. Jeg tænker du bare, det er... Det er lige mig, jeg sidder og passer hunden, du, når jeg kommer hjem fra en lang arbejdsdag, og så åben Steam op, og så tænker Animal Shelter. Det er lige mig. Drone has located a bomb. Okay. Vi spiller også med Romain. Jeg er banet af jæger. Jeg tror, jeg har hoppet på det forkerte net, fordi jeg sådan, ikke har lidt en gang imellem. Okay. Jeg har stadig det gamle net, for det udløber 1. november. Nå. Jeg ved ikke, om jeg får en pliste, inden jeg hoppede på det. Stand you've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Fuck dig, Kasper. Du er slu, mand. Vinduet er åbent op. Nej, det var det ikke. Det var mig. Jamen, så skal du da selvfølgelig bare skyde det op. Kæmpe idiot. Prøv at det var en større kanakke. Okay. Bandet på stairs. Jeg kan lade rush. Jeg er på stairs, ja. Han lå ned igen. Han lå ind på A. Hvad siger du? Banen lå ind på A. Han står og kigger mod døren lige nu. Clear the blast area! Skal jeg prøve at åbne noget af væggen for dig, Philip? Hvis du kan, ja. Han løber ud mod døren. Løber ud døren nu, Philip. Undskyld, Kasper. Jeg rammer bare. Nej. Der er en dybt i A lige nu. Kring her. Ja, så er det. En lille side. Oh shit, gangen. Ja, jeg vil skulde. Jeg ramte ham. Lige sådan ram. Friendly last operator standing. Der er en lige under dig. Inden til højre. Oh, damn. Op 4 eliminated all friendly. Jeg synes bare hoppet ned af hatchen. Kæft, jeg skal vågne op ned. Det var jo også noget af en brændskede der, hva'? Hvad fanden gjorde jeg det? Jeg kom til at skubbe min mus under bordet. Ja, ja. Det havde jeg også sagt, Mathias. Ja? Du er fuld af lort, er du? Ja, det er jeg ikke mere, jo så. Selvfølgelig nok.
Har skidt det hele ud i buksen. Ja. We need to locate a bomb. Det synes jeg er det ikke er sjovt. Pitchet. Det er en jæger. Men så skyd ham. Det er faktisk ham, der carrier den for sindssygt. Åh, sindssygt carrier, man. 11-1. Hold nu kæft. Kan man ikke sige report? Cheating, hacking, cheating og botting, MMR service. Ja, det må være det. Det må være det, han gør. Der er en, der er løbet blue. 10 seconds to insertion. Over det område. Der er en lesion. Vinduet er åbent, kan jeg se. Ah, ude mod east. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Bold, du må gerne få kameraet. Tak. Du har tænkt for pointene. Points. Bare sidder der ikke nogen inde i fireplace, men jeg kan ikke se op ovenpå. Er der noget på den væg der, Bold? Nej, ikke noget lige nu. Jeg er flægtig på lige simpelthen, der er mute. Nej, du kan bare åbne lortet. Selma sequence activated. Så kommer en op fra. Ej, hvor han rammer sygt ham der. Deres OP, han er blevet dræbt. Der er kamera, flankkamera på blue. Okay, jeg har det kamera. Bold, kan jeg få dig til lige at gå ind og så slå på den der jukebox? Jukebox? Ja, i en rum, sådan er vi. Der kommer en, der er en, der er nede. Sidder blue. Sidder en på bomben. Inside en Oryx 2 HP. Der er en der løber på. En der løber ind i den lille barbar rum der. Der står Lesion nede, og så er en ovenpå. Lesion løber tilbage på site, sidder på B. Død. En ovenpå stadigvæk. Og vi har kamera, hvis de presser kommer fra blue siden af. Er der en af jer på blue stairs? Nej, der er ikke nogen i nærheden der. Okay, Kap kan komme ned fra blue stairs nu. Jeg tagger ham ikke. Han er ping. Vi pinger bare med et andet system. Ja. Han kommer ind ad døren lige om lidt, Philip. Det er jo hjørnet. Ja. Har I skudt Oryx? Eller han er den anden side? Jeg ved ikke, hvor han er. Jeg synes, jeg kan høre, men det kan også være musik, ja. Godt, dreng. Det er bare den der jukebox, der er inde i det der party room der, Bold. Ja, det er, den larmer bare fucking meget. Det er helt hjernedødt. Ja, man kan ikke høre dem. Nej. Man beklager, at det var det, der fik dig dræbt. Nej, det er bare dårligt at skyde lige nu. Det er simpelthen bare det. Nej, det er sgu da ikke noget nyt. Ah, okay. Spil, jeg var lige rost mit new player forleden. Jeg forstår ikke grønlandsk. Hvad siger du, Mr. Nuknak? Han sagde, jeg er god på et tidspunkt. Ja, tidspunkt, jeg er god. Men Philip, der hvor du har med... Hvad fanden? Nej, Frederik. Det er jo Frederik. Jamen, du skulle jo arbejde. Nej. Jo. Nå. Så hvem tror du på, en falsterdreng eller en grønlænder? Oh, wow! Wow! Der bliver bare meldt klar fri på den der. Kan jeg få en tredje mening? De er nok ovenpå nu. Ja. Oh. Men det var ikke deres gode. Jo. Nej, nej. Nej. Det var deres gode, der dræbte ham. Så hold din kæft, din fede lyder. Jeg kan ikke reporte ham for griefing også. Der er vinduet blevet åbnet ind på B.
You've located a bomb. Yeah, find your way to its location and defuse it. Yeah. Come on. Oh shit, man. Monty sidder i vinduet heroppe. Monty. Ja. Monty. Nej, det er Tjanka. Jeg kan ikke komme væk lige nu herfra. Hvor var han inde? Okay, Jægger Stærs. Oh my god, Syd Stærs må det være. Nej, vent. Det er det ikke. Nord Stærs må det være. Okay, vi har visual foran dig, Mathias. Fucking hell, mand. Nej, han løs website. Så Chanka flytter sig. Chanka er på ping. Chanka har flyttet sig turret igen. Der bliver lavet run out. Ja, jægger for mig. Ja, han løber. Jægger 50 UFP. Okay. Kan du komme ud og få? Nej. Kasper, ikke et minut tilbage. Jeg kan sidde en her på ping her, og der står en anden her på ping. Du har en i det fjerne strup hernede. Så har jeg Sofie går efter mig. Det er fandme sent. Ja. Så er det gerne på rummet. Og så bliver hun skudt. Men, de har det, set mig. Faldt du? Jeg troede sgu da jeg kunne hoppe ned af det der tårn der. Jeg troede du blev tabt. Nej. Ah. Er der sindssygt carry, man. 13-2. Ja. Det er undskyld for mit. Du skal ikke undskylde, du skal bare gøre det bedre. Ja. Ah, okay. Okay. Wow. Mm. Uh-huh. Ja.